Efter kampen her, Kjellup Skoles anfører, Jenny B. Thomsen. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Fidustrollen i dag? Ja. Og 5 kasser? Ja. Hvordan var det at spille den der kamp? Jo, det var... Altså, jeg synes ikke, vi bliver ikke presset sådan, som vi burde kunne spille, for vi kan komme ind i spillet og sådan noget. Jeg har ikke fået det rigtige modstand, så... Men det er sgu... Det er sjovt. Og jeg kan lide, at vi har det sjovt, at vi angrebet, så... Ja, og det var jer to, Karoline med 9 og dig med 5. Ja. Kernen i dag. Ja. Hvordan med det der landshold der? Hvor tit er du til samling? Jeg er stadig en gang om måneden. Ja. Så spiller jeg landskamp her i den 2. september. Så jeg stadig igen her den 30. og 1. Hvordan gik det i den landskamp, du lige har spillet? Tabte vi 3 til Tyskland. Okay. Så. Var du god der? Anfører, men ellers, ja, det ved jeg ikke. Fedt. Ja. Janni, fedt at prøve. Tak fordi at du ville stille op her, og held og lykke videre i turneringen. Tak.